Velkommen til SAS Eurobonus. Med Eurobonus optjener du point på dine flyrejser, på dine hotelovernatninger, når du køber ind og når du lejer bil. Du kan for eksempel bruge dine point på nye rejser, hotelophold og gode tilbud i vores webshop. Du kan også bruge dine point til at opgradere din rejse ombord på flyet. Der er 2 slags Eurobonus-point: basispoint og ekstra point. Du kan bruge begge dele til flybilletter og andre tilbud. Dine point gælder i op til 5 år, så du har god tid til at spare sammen. Jo mere du flyver, og jo højere bookingklasse du vælger, desto flere point optjener du. Vælger du at kombinere dit Eurobonus-kort med et Mastercard eller et Diners Club privatkort, kan du optjene point på næsten alt. Du får nemlig point hver gang du bruger kortet til at betale med. Det gælder for eksempel, når du fylder benzin på bilen eller køber ind i supermarkedet. Du kan håndtere alt omkring dit Eurobonus-medlemskab via mine Eurobonus-sider på SAS website. Så snart du har tilmeldt dig Eurobonus, er du klar til at optjene point, og det er meget nemt. Du skal bare huske at bruge nummeret på dit Eurobonus-kort, når du booker din flybillet. Hold øje med nyhedsbrevet fra Eurobonus, hvis du vil være blandt de første til at få de seneste medlemstilbud. Med Eurobonus-kortet i hånden har du adgang til alle fordelene. Samtidig bliver rejsen lidt enklere. Du kan nemlig også bruge kortet som billet. Ha' en god rejse med Eurobonus.